Jakob Knudsen. Jeg er født på Sivstodde. Ja. Og så da jeg var halvår, der flyttede mine forældre på Korstumlund og blev bestyrer. Ja. Min far var der knap i 40 år, så han døde, og så overtog jeg pladsen. Og så var jeg bestyrer i 33 år. Så døde min chef, det var stavfører Vester Pedersen i Randers. Og så blev gården solgt. Ja. Jeg stod for driften. Ja. Ja. Og i min fars tid, der var jeg fire kærlter og to tjenestepiger. Og i min tid, der var jeg enormt. Det var kun i høsten tid, jeg havde hjælp. Det er så ordentligt, jeg selv de 142 tønder land. Ja. Men det er jo ingenting i dag. Ja. De kan ikke eksistere på 142 tønder land. Ja. Så. Og vi har altid haft traktor på gården. Ja, ja, vi har fire spand ågetest. Og så var køer, og det var fire køer. De havde bare for at have mælk til husholdningen. Ja. Og ellers var jo plantavl, ren plantavl, korn og frø. Det er jo en flot natur, ja. Ja. Det kan vi ikke komme ind. Det er bare natur stadigvæk, ja. Det er jo en naturperle, ja. Og det arbejde dengang, ikke fordi jeg havde ikke var med til utørrende. Men tænk så, det blev utørret. De har bare brugt håndsko og trillebør. Ja. Til det utørring der. Ja, ja, det er stor arbejde, de har gjort med bare almindelig håndkraft. Ja. Så.